Hej og velkommen til den her serie, hvor vi skal prøve at lave et lille kapløb med dagene og vores level. Og serien stopper først den dag, hvor at dagene og vores level står lige, som de gør nu. Og jeg skal prøve at undersøge, hvor langt vi overhovedet kan nå at komme foran, men jeg har gjort lidt klar, så jeg ikke skulle stå og bruge altid på det. Så jeg har brugt nogle, jeg har selvfølgelig taget det største lån, man kunne få på 5.000. Så har jeg solgt fryseren ude i på lageret, og jeg har solgt halvvognen. Den skal jeg ikke bruge lige her nu, eller jeg skal bruge den, så har jeg penge til kloden. Men jeg har købt det første licens herude, og jeg startede med slagteren, og så har jeg så brugt resten af pengene på at gøre den klar og købe en selvscanner. Og så har jeg selvfølgelig min egen kasse. Det er setup, jeg synes, der fungerer bedst. Jeg har lavet nogle, hvor jeg godt kan komme op og blive level 7 på første dag, men så når man ikke at tjene så mange penge. Her når jeg forhåbentlig at blive level 6 på første dag. Men vi går lige prøve at starte, så kan vi se, om vi er ret. Alt skulle gerne være klar, og jeg kører selvfølgelig de priser, som jeg plejer. Det er nogle 30% for alt. Men skal vi prøve at starte dagen, og så se, om vi kan nå at blive level 6. Og vi skal både nå at blive level 6 på første dagen, og vi skal nå at tjene så mange penge, så vi kan betale vores lån af på første dag. Det er lidt vigtigt, og jeg har også gjort klar her, så vi lige får købt en af dem der, lige så snart vi har penge til det. Nej, vi har ikke rigtig så mange. Jeg har brugt alle dem, jeg har lånt. Men jeg synes, det her fungerer bedst med slagteren og starte op på den her måde og have en hel del diske, for ellers så kommer der altså ikke så mange kunder. Den er ikke den nemmeste at starte med slagteren, når man gør det på den her måde. Jeg synes faktisk, supermarkedet er meget nemmere, men man tjener bare ikke så mange penge på den, så det synes jeg ikke også er sjovt. Så jeg prøver altså med slagteren at gøre mit forsøg på, hvor langt vi kan komme foran, og hvornår dagene vil fange os igen. Man skal sørge for hele tiden at stå og skære lidt kød, og så kommer det så hurtigt, så står på at tage hurtigt. Så ikke de store fylde ind i vores butik. Det skal man også holde større for, at man ikke har for mange, der står og gør hele tiden. Og kan der jo lige pludselig ikke komme flere ind. Og det vil ikke være så godt, når vi gør det, vi skal. Og vi skal helst prøve at holde det der tal under 11 ind i vores butik hele tiden. Og næsten hellere lige bruge lidt længere tid på at stå bag kassen. Så må vi hellere komme over og skære nogle af dem der. Og der også skulle træne i butikken, så nu har vi lidt tid til at stå og skære igen. Ja, en level 3, og klokken er ikke engang 10. Det er meget godt. Jeg tror, vi følger det meget godt, men vi når at blive level 6 i dag. Det gør det bare meget nemmere, for så kan man lige ansætte en slagter og sådan noget, så man ikke skal stå og gøre det her næste dag. Lige så meget i hvert fald.
Vi løber også lære her. Vi er lige ved at stige til 4 og klokken 1, så jeg tror faktisk, at vi når det, vi skal. Skal jeg stå imod de andre der. Jeg kan sgu gå langsomt, men vi skal også snart overtage dem, der sidder ved kast. Skal den der over til at køre til noget rubisk filet mere. Og lige løbe over til kassen bagefter. Jeg går bare ikke, vi går tør for kødet eller. Det er næsten det værste, der kan ske. Og nu vil jeg lige få fjernet dem her, så jeg kan stå og fylde herinde. Lige ved at blive 5. Så virkelig lækkert. Nu tror jeg, vi skal lidt over den her. Der.
går også snart over til kassen. Ja, nu synes jeg lige, den der fryserne ser lidt for tomme. Jeg ser ikke så godt, at der ikke er kød i dem. Og vi lige er blevet level 6 i dag. Det skal vi. Ja. Men det gør ikke så meget, når klokken er så mange. Og det er næsten vigtigt lige at sørge for, at der er gulv på bordet. Og jeg er jo ikke ved at nærme os 11, der kan stå herinde, så det gør ikke så meget. Nu vil jeg lige tage den med. Ja, vi har penge nok til at få betalt vores lån tilbage. Det var en af de vigtige ting. Og så vi også når på level 6. Ja, det gør vi lige præcis. Sådan der. Det var faktisk helt perfekt. Vi kan lige starte, hvad er det, det ved jeg godt, men vi skal lige betale vores lån tilbage. Så vi lige se, om der er nogle slagter, gode og gode. Ja, vi kan få en. Og man sætter vi til i morgen tidlig. Ja, det er forstået. Og får vi sådan en der nu. Så har vi lidt, han kan lave for morgenstunden af, mens vi lige går og får gjort klar til en ny dag. Man går til at betale lån af nu, det er for at næste dag kan vi tage et lidt større lån. Det kunne vi godt lige tænke os. Jamen det var vores dag. Det var også bare på at sige, det var det. Så vi havde 102 kunder på første dag. Det er okay. Jamen du går bare i gang med at skære lidt kød. Så går vi lige herude. Og jeg kan låne 8000, så skal man bare lige sætte den lidt op der. Og jeg betaler stadig af så hurtigt jeg kan. Ja, men det er lidt sådan meget nu. Hvis det gør dig glad, så skal vi da gøre det for din skyld. Vi må placere en hylde her, det skal vi nok. Vi skal også lige huske at fire deroppe. Nej, det kommer af sig selv. Vi har mange ting, vi skal nå, inden vi er klar til næste dag. Vi har en hel masse penge, vi skal nå på det. Nå, du kører bare med den åbne, det er bare i orden. Det skal han selvfølgelig også have lov til, hvis det er det her med. Lidt.
Sådan det. Så skal jeg fjerne dem der. Ej, trods. Det var lige før, du skulle være med at arbejde i 5 minutter. Du vil ikke lige sætte dig til det. Vi skal lige have finde vores slagtervand. Kan du lige pause i 2 sekunder. Det der du laver, det var faktisk lidt irriterende. Jeg lige har gået og fjernet. Nu er der vel ikke plads til dem herovre. Og det var heldigvis. Så får du lige dem der, og så må du godt lave noget, hvis du har med at lave. Hallo. Deroppe, og du finder det der. Nå, til at starte med, kan vi lige gå ud og få fuld vending maskinen, så den er klar. Det er lidt vigtigt, at den er klar, så den er klar til at tjene flere penge. Når vi lige pludselig får brug for dem lige nu, tror jeg ikke, når du har stadig klart med åben, det er også meget praktisk. Ja. Sæt det der, som går igen. Og du har ikke fundet på noget nyt at lave. Ja. Havde du åbenbart kunne lide det der som vi kan gå her og sige der og licenser. Jeg vil gerne starte med at købe den der hjem. Sådan en der. Jeg har lige gjort den her med. Allerede. Bare gå frem og tilbage. Jeg kan starte med, hvis han har mere, han kan skære. Det skal det ikke for mig, der tænker ham i hans arbejde. Og kan vi lige gå ud og vente dig. Og så vil jeg få det lidt dejligt. Ja, det må det samme der.
Så mangler vi bare lige en sidste ting at få taget fra den her vendingmaskine. Det skal også lige have den anden licens, og så ind til maskinen at være i gang. Så må du godt køre igen. Og du mangler ikke noget, nej. Så går vi ind her og siger lige så køber den møbel, køber den og så fik vi gjort dem klar. Så skal vi bare lige have sat priser på det sidste, og så kan vi lige gå ind og bruge de sidste penge lidt fornuftigt. Selvom det var jo også fornuftigt nok. Så er der så priser på alt. Så skal vi lige herind. Vi kan lige så godt lige gøre udvide butikken, så brokker den sig ikke over der. Så. Der er vores butik også lidt pænt ud. Jeg ved ikke rigtig, om den er stor nok til det, faktisk gerne har haft den til. Men også der, vi kan få plads til det. Og penge til det. Det er nok også lige det kræver lidt. En brød. Jeg vil jo faktisk gerne have købt
2 ekstra. Jeg vil også godt købe den der. Og så vil jeg også gerne lige have den der og den der. Nu må jeg nok lige bruge den her. Nu skal vi jo rende et lille stykke med tingene. Jeg skal se, hvordan jeg får sat dem her. Hvad de faktisk kan være. Det må blive sådan der lige nu. Så kan du godt skære noget bødemærke. Det var lige før vi skulle købe en ord ekstra. Det gør godt nok, at vi har lidt mindre penge til kød, men så kunne vi jo lige hjælpe ham lidt. Og vi skal alligevel bruge det. Og det koster 200 kroner. Så får vi. Vi har også lige lidt småpenge ude i maskinen, hvis der vi lige står og mangler lidt, fordi vi skal nok købe en til de der hjem. Dem når han jo nok at bruge op. De andre burde han lige præcis nok til at fylde. Nu vil vi have et ekstra bord herinde. Så. Jeg lige skære den der. Så jeg lige skal sætte priser på det her, så ikke pludselig vi glemmer alt om det. Det bliver der. Og dem der skal vi også lige sætte pris på, og de plejer at skal koste. Sådan der. Hvad vælger du at skære? Nu skal jeg smukke den der. Og lige gå helt ud og sjære til ham der. Så får du sådan en her.
Men så har han også nok til at få fyldt op. Så er der bare lige den der, vi nok kommer til at skal bestille hjem. Men så skulle vi også være klar til at tage en dag til, hvor vi forhåbentlig får nogle ledelser. Nu er det her ude i hvert fald gjort klar. Vi kan ikke rigtig gøre det bedre, vi kan ikke få flere licenser. Og herinde har vi også lige fået bygget lidt videre med nogle ekstra skabe, så der burde kunne komme nogle flere herind. Så jeg tror, vi har optimeret vores dag lidt. Hvad er det, vi gør med at skære? Vi bare starte dagen og så sige, vi kan. Han skal nok gå fuld med slagteren på. Ja. Og vi skulle faktisk helst se, om vi kunne nå at blive level 8 hurtigst muligt, så vi kan ansætte en ny slagter. Der var faktisk ham der var faktisk okay god. Kan vi lige gøre klar til at ansætte ham som aften. Jeg synes, så snart vi er level 8, kan vi lige gå ud og ansætte ham. Så ikke lige pludselig slagteren står uden en slagter. Så er det lige pludselig mig, der skal til at være slagter igen der. Ja, altså lidt stressende. Der når man bare kan få ham der til at stå og gøre det. Så er det bare lige kæresten, vi skal til os, og så selvfølgelig bestille varer her, hvor vi skal bestille dem lidt sammen. Ja, vi tager det er lidt smart, at vi bestiller sådan en hjem med det samme. En god en der. Igen også, så det går. Der er gået i gang med at skære næste. Nej, så gider jeg ikke hjælpe dig. Hvad er dine penge? Og så tager jeg den der. Ja, det må så hjælpe ham lidt, når han ikke rigtig kan få det hele med. Og der skal også være 2 om dagen og 2 om aftenen. Og kan vi kun have en altså. Og det blev ham. Og vi kunne selvfølgelig bare have fyret ham og ansat den anden. Nej, det er altså lidt meget. Det skal nok gå, som det er nu. Vi skal også gå til. Og vi løber 7 og 1 level til, så skal vi lige have ansat slagteren om aftenen. Nu skal jeg en del af dem der. Nå, kommer der med skærne, så går der nok. Ellers må jeg komme og hjælpe dig igen. Jeg går i gang med skærne. Og tager den ud fra. Så jeg lige kommer over for nogle kunder ud af butikken, mens der er nogen, der står og venter overfor.
Ind med det her. Og du mangler allerede en lidt dejligt. Der står det også. Hvad skal du? Skal du med træt til den gang den med? Nej, nu gik slagteren, så der er ikke nogen på arbejde. Nu skal jeg selv lige på den level der. Nu får jeg ellers lige lagt nogle af dem her ud også. Jeg skal lige tage dem også, om de kan blive også den level. For ansat ham. Når han på arbejde, og så kan vi lige få tømt lastbilen. Hvor han ikke står og mangler noget derinde. Og jeg gør det selvfølgelig på de sidste dem der. Hvad skal du? Jeg skal lige bunke dem her. Men når først der er 2 slagter om dagen og om aftenen, så kan slagteren da klare sig, så jeg bare sørge for, at der er noget i hylderne til dem, for de har noget at skære hele tiden. Skal jeg få mig tage her? Hvad skal der ud? Det er selvfølgelig den, vi venter på. Og det var da ikke skæren, når ikke den er der. Jag kolkar med skärm. Skärm. Level 9.
der skal... Og man ikke kommer i anden omgang. Når vi nok lægge gå tør for, at nogle af deres er sent på dagen. Hey, how's it going? Hello? Så kommer der ikke flere kunder i dag. Jeg kan ikke engang betale hele ugen af. Betaler flere lavdrager indtil videre. Prøv lige at se, at den er ved at være færdig. Jeg skal næsten lige lov til at blive færdig med at få skåret kød. Det må jeg ikke nå. Og vi fik presset op til 139 kunder i dag. Det er sgu da meget godt klart. Jeg tror, vi prøver at holde for den her gang, og så må I se med i næste afsnit og se, om vi kan lave lidt mere forspring til vores level. Men vi ses i næste video. Hej.